Okay, så hvad så sammen? Velkommen til den her video. I dag, der sidder vi inde på noget lidt andet. Vi sidder nemlig inde på mariopp.dk. Og inden den her video lige starter, så skal det altså siges, at den her video er betalt og sponsoreret af mariopp. Og derfor så er der også link og IP og det hele. Det kommer både frem på skærmen, og der kommer også ned i beskrivelsen, så I kan join serveren. Og der er også link til deres hjemmeside, sådan lidt forskelligt. I hvert fald så tænker jeg, altså jeg har fået adgang til en masse kids herinde. Eller en masse kids og en masse kids. Jeg har fået adgang til kids YouTuber. Og det betyder, at vi får noget rimelig godt gear. Jeg tænker lige, vi skal prøve at tage det en gang her. Okay, det er simpelthen Full Protection 3, og det er altså rimelig godt herinde, så vidt jeg kan huske. Jeg har været spillet herinde en del før faktisk. Og ja. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal springe ud i det. Vi skal næsten ikke vente længere og øge spændingen. Jeg har faktisk lige en ting mere, jeg lige vil sige, inden vi hopper ud på P'en. Det bliver det sidste, vi siger, inden vi hopper ud på P'en, simpelthen. Men jeg trykker juletøjet en gang her. Og det er, jeg vil gerne lige sige tak til Gulle, som S. Jakob optager en del med og sådan noget. Fordi han har simpelthen lavet det her skin til mig. Og du kan også se, det ligner lidt S. Jakobs sådan, trøje, men hvor min er lidt lysere og sådan. Den ser altså lidt anderledes ud. Og jeg har også lige fået nogle anderledes sko og sådan lidt. Og så har jeg lavet en kappe, der passer til, hvor der står god jul. Det er fordi, vi kører totalt meget juletema, og vingerne de har også skiftet farve. Så det hele det passer nu. Og så tænkte jeg lidt, at hvis der kom noget på Lebimod, en nissehue eller andet, så skal vi også have det på. Helt sikkert. Men jeg tænker i hvert fald, at vi skal hoppe ud på PP'en her. Og jeg tror bare, at vi hopper bare ud i det. Det bliver vi altså nødt til. Vi skal se, hvor mange kills vi kan få. Åh nej, der er simpelthen en med fire aspect. Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg tror også, der er hackers. Det ved jeg ikke. Er det det? Ham her, han skal i hvert fald lige dø. Åh nej. Nej. Gutter. Åh nej, jeg troede, de skulle til at dø der. Hvad har vi fået på mig? Okay, jeg har fået sådan en svamp her. Og det er noget med, at svampe, det er simpelthen det, man samler på herinde. Åh, han er 20 liv. Nej. Mit kid YouTuber. Nej, jeg må ikke dø. Åh nej. Nej. Okay, det er sådan lidt. Kan jeg ikke lige skynde mig op her? Det håber jeg lige, jeg kan. Åh nej, han er altså lige efter mig. Lige inde på mig. Åh nej. Hold afstand. Nej, please. Okay. Jeg bliver så low. Jeg bliver meget low. Ej, det er altså godt det her. Jeg tror faktisk allerede, vi dør med vores gear her. Uden at få nogen kills næsten. Ej, det er virkelig skød. Nej, vi er døde med vores kid YouTuber. Vi er nødt kun at være ude i et minut eller noget andet. Vi ser. Super. Det kan man godt. Okay, så han beder mig om at købe den her. Nu har jeg simpelthen rentet den. Okay, så jeg tænker lige, vi skal gå igennem de her ting her. Fordi Markutias har simpelthen givet os en helt dobbeltkiste med YouTuber gear og med YouTube svær buer og det hele. Og der er masser af golden apples. Vi har faktisk fået det hele, så vi kan gå ud og jump med de sindssygeste ting nu. Altså det skal nok blive sjovt det her. Og jeg tænker, vi skal tage et nutshell med, bare fordi vi skal helst ikke lige dø. Ja, eller det satser vi på, at vi ikke gør. Det kan selvfølgelig godt være, at vi dør alligevel. Det ved man aldrig, men nu satser vi på, at vi ikke gør. Lad os se her, vi har turbo keys her. Det er altså nogle virkelig gode keys, tror jeg. Okay, man kan ikke engang se, hvad man kan få, men jeg tænker, vi ruller den. Og så lad os se her, hvad kan man få? Turbo sko. Man kan få rank, kan man ikke? Og 5.000! What? Okay, det er altså nok til, at man kan købe en masse potions, gaps og købe alt muligt andet, som man kan gå ud og jump med og bruge i PP'en. Og det er super fedt. Turbo sko, hvad gør det? Det gør måske sådan, at man har speed hele tiden, eller hvad? Ja, det gør det. Ej, hvor fedt. Så det er EV-sko, med, hvor man får speed, når man har dem på. Og de har depth strider, og de har det hele faktisk. Det er super nice. Og vi får en halv stack golden apples. Det kan man altid bruge til et eller andet. Okay, jeg har vandt simpelthen. Okay, det kommer op i chatten, det der. Okay, det havde jeg godt nok ikke lige regnet med. Det burde det altså være. Det er lige her. Nu med punch 1. Okay, så man kan få en punch boo i den også. 14 diamond keys. What? Okay. Det ved jeg ikke, om jeg gider at gamble lige nu. Det må vi gøre på et eller andet tidspunkt. Okay, jeg fik ikke. Okay, jeg fik 7 emerald keys simpelthen. Det var ikke 14 diamond keys. Men det kan man også altid bruge. Og så vandt jeg 5.000. Kan man også altid bruge, det kommer op i chatten, at jeg vandt 5.000 i den der key. Hvad vinder jeg nu? Der vinder jeg 7 emerald. 15.000. Wow, det var godt nok mange penge, jeg vandt der. Det kan man altid bruge. Nej, vent, der står 25.000. Okay, what, jeg får mange penge på det her. Det er da vildt godt. En punch 1 boo. Okay, jeg tror faktisk, den er ret god at vinde. En punch boo. Simpelthen. Lad os prøve at se. Vi har fået PV adgang også. Så jeg tror faktisk, vi er klar nu. Det tror jeg altså. Jeg tror, vi skal ud i den her PP-zone her. Og så skal vi smække nogle hoveder. Det kan jeg løbe for. Vi skal altså ud og dræbe alle dem herude. Oh, det larmede godt nok meget det der. Kan vi ikke lige skrue lidt ned for det der? Jeg ved ikke engang, hvad det er for noget. Skal vi ikke bare skrue lidt ned for master volume? Sådan der. Lad os se her. For hvis vi lige. Jeg tænker, vi skal bruge full potions. Fordi vi skal virkelig have nogle kills herude, tænker jeg. Så nu har vi altså full potion. Og vi hopper ud.
Kom så, så dræber vi bare Ronny, vi dræber alle herude. Okay, vi skal virkelig ikke dø. Lad os lige overleve her. Hvorfor brugte jeg ikke nutshoppet? Ej, jeg er dum. Okay, det var min helt egen skyld, det der. Der kan jeg ikke befrede nogen. Ja, jeg havde godt nok ikke lige regnet med, at det ville gå så hurtigt. Teams, der er teams herinde. Skal vi oprette team? Det tænker jeg godt, vi kan, faktisk. Hvad vi kalder det? Shady. Vi kalder det bare Shady. Nu hedder vores team simpelthen bare Shady. Lad os tage noget helt nyt gear på. Ej, det er altså også nederen, vi døde så hurtigt. Jeg havde regnet med, at vi skulle være ude i den der PP i 100 år. Og bare overhovedet ikke dø. Det er også super nederen, men vi prøver igen, tænker jeg. Vi skal da i hvert fald ikke gå glip af noget som helst derude i PP'en. Det er helt sikkert noget, jeg skal være en del af. Okay, jeg tænker, vi på dig. Fuldt ud. Masser af gear, eller masser af potions. Og vi har de sindssygeste svær. Og så er det afsted. Så er det bare afsted. Og nu skal vi se, om vi kan få en masse kills. Lige om det er normale spillere. Vi skal se, om vi kan få Ikosa. Er Ikosa ikke det der sindssyge noget, man kan få? Det ved jeg ikke, om det er. Det håber jeg lidt, der, fordi så får vi det. Det er i hvert fald helt sikkert. Nej, det lå ind. Okay, jeg skal altså lige ind her. Wow, det kan jeg da godt mærke. Han havde gaps og alt muligt. Han havde depth sko. Det har jeg altså ikke i mit kit YouTuber. Så. Okay, vi kan lige dræbe dem herinde. Bulle render rundt her og dræber folk. Det skal jeg altså være en del af. Og der kommer inden her. Nogen. Okay, vi dræber sammen her. Vi ser, hvor mange kills vi kan få. Hvor mange. Oj. Okay, hvor høj en killstreak kan vi få? Der er tak til en anden, der startede Mario Time. Og Mario Time, det vil sige, at jeg tror, man får ekstra svampe, når man dræber folk. Kan det passe? Det ved jeg ikke, om det kan. Okay, speedpots, det er måske faktisk ikke så godt herinde. Det ved jeg ikke, fordi det løber lidt ud. Lad os lige notche. Uha, lad os se her. Jeg har altså notchet. Jeg bliver nødt til at notch, fordi de her, de skader altså lige lovlig meget på mig. Lad os skyde dem. Nej, bulle. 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 Hallo. Sebril også. Nej, de kan da ikke blive ved. Stop. Hallo, også dig. Kan du lige. Sådan der. Altså, der burde være nogle flere svampe. Okay, jeg har fået 12 svampe på mig simpelthen. Det kunne være, jeg burde tage stik af. Vi kan lige dræbe ham her. Alex ist ein Tank. Kan du komme her? Sådan der. Vi kan også lige dræbe dig. Så selvfølgelig kan vi det. Okay, vi har ikke fået nogen af de andre svampe endnu. Det er faktisk lidt sørgeligt. Det gad vi ellers godt. Vi skal lige passe på, at der ikke kommer nogen efter os, fordi de er altså rimelig gode, mange af de der. Det er måske meget smart at have en teammate med herude, hvis man nu virkelig skal pp mod folk. Men det har jeg altså ikke lige fået skaffet mig. Okay, vi kan faktisk godt team. Team. Okay, Mubert. Du skal ikke spille smart over for mig. Det kan jeg love dig for. Det skal du ikke. Så, Mubert, kan du komme ned med dig? Også easy combos. Du skal også dø. Kan du komme her? Lad os se her. Kan vi få dig? Tak, selvfølgelig kan vi det. Vi dræber Oliver her. Selvfølgelig gør vi det. Og vi dræber Anton. Vi dræber Ovanberg. Hvad har vi af killstreak lige nu? Vi har sikkert en eller anden sindssyg. Okay, den her er på 5 lige nu, men det er fordi man skal få dem sådan i streg, inden man mister speed igen, tror jeg faktisk. Det er selvfølgelig lidt nederen, fordi det kommer jeg ikke til. Det er lidt svært det her. Kan Anton ikke lige holde afstand? Jeg skal lige op på land her engang. Kan ikke det? Easy Combo skal lige holde sig væk. Hvis I nu alle sammen lige holder afstand her, så er det lidt nemmere. Men det kommer de ikke til, kan jeg godt mærke. Kan du komme her, Anton? Du skal ikke blive ved med at prøve at dræbe mig. Det skal du i hvert fald ikke. Nej, du skal ikke. Og Easy Combo så der. Kan du komme her? Der, og vi får dig der. Okay, jeg har et killstreak på 20 nu, siger den i chatten. Det er godt nok lidt vildt. Det er ret mange kills, jeg har i streg, så. Uden at være død. Jeg havde altså ikke regnet med, at vi kunne komme så højt op. Men det kan jeg da godt mærke, det gik da lidt bedre end forventet. Når man først lige kom i gang. Det er faktisk slet ikke så svært, som jeg lige havde regnet med. Vi holder lige ham her i combat. De skal altså ikke flygte fra mig. Lad os se. Sådan der. Der var et kill mere. Og der er en ender chest herinde, som vi kan kigge i. Og det er der, hvor vi kan lægge alt det der. Hvor vi har fået mange svampe. Det er så altså super godt. Og vi har faktisk også fået en masse golden apples, som vi lige kan gemme. Sådan der, 16 golden apples lige ind. Jeg ved ikke om golden apples det er meget værd herinde, men nu bruger vi i hvert fald bare mange af dem. Så mange vi nu lige kan komme til, fordi jeg tror altså vi dør inden vi får brugt dem alle. Vi giver det også rimelig broke efterhånden. Jeg tror altså ikke vi kan overleve særlig meget længere. Folk de bliver ved med at gå på mig. Og de er super gode alle sammen til pp. Så det er lidt et problem for os. Ej, hallo, stjæl han lige mit kill. Paulette Peter, kan du komme her? Kan du komme her? Du skal ikke stjæle mine kills. Det kan jeg love dig alt om. Det skal du ikke have lov til. Vi ser, hvor mange kills vi kan få her. Ja,
Yep, super. Der ligger en masse zombie her. Kan vi lige samle dem op? Det ved jeg ikke, om vi kan. Jo, det kunne vi godt. Det kunne vi selvfølgelig da godt. Imagine punching. Ah, nej. Vi gapper. Vi dræber ham her. Og vi dræber... Vi kan ikke dræbe flere. Det tror jeg altså ikke, vi kan. Vi flygter fra dem. Vi ser bare, hvor mange kills vi kan få her. Kom nu. Nej, der kommer mange efter mig nu. Ja, okay. Alle gik efter mig. Jeg tror også, min hjelm broke ud. Jeg havde en bounty på 40 på mig. Okay. Så, tillykke til dig, der lige dræbte mig. Det var i hvert fald super sjovt at jump herinde. Hvis I gerne vil se mere herindefra, så husk at smide et like på videoen, fordi det vil jeg sætte kæmpe stor pris på, hvis du gjorde. Og ja, så husk at gå ned og subscribe til kanalen. Vi sigter efter de 1400 subscribers. Og så kan du tjekke en ny video ud, som vil komme op i min outro. Så hvis du lige ser videoen helt til enden, så er der lige en outro, hvor du kan klikke videre. Og så ses vi bare i næste video allesammen. Hej hej.